Yes. Den er ved at være 11. Der er masser. Jeg tror 6-7 videoer på den her. Så lige spise færdig. Så den er ved at være kvart 11. Jeg bare kalde videoen. Jeg spiser min varme mad færdig. Tirsdag aften. Jeg har lavet for mange kartofler, 11 kartofler, så for mange. Jeg ser kartofler 5 kroner, 2 kilo billigt, mandariner 5 kroner. Jeg ser, man kan sgu ned og have en julemad, man kan få 4 kilo kartofler, 10 kroner. 2 kilo mandariner, 10 kroner, det er 20 kroner, 2 medisler, det er 40 kroner, og så 2 sødmælk, 50 kroner, så 2 pakker smør, det er så 60, 75, sådan noget. Og så et pakke rugbrød, så. Få meget på, men det er jo ikke normal pris. Det er jo sådan noget super, super juletilbud. Nej, jeg tror det er Netto's julegave til deres første kunder. Børnefamilier med en lav indkomst. Det var da en super god idé. Så det var Netto's julegave, og det vil jeg lave en video om. Jeg overgår ikke mere nu. Så. Bare været 8 kartofler. 8. Men jeg må smide ud, det er anden gang, jeg spiser nu. Yes. Må nu er det så mange lige, må nu så lave en liste. Der er en Netto-roll. Hun er en krum. Så er der Mongo Madsko. Dem er der 3. Så er der en min aftensmad. Så er der et engelsk en. Engelsk vlog, og så skal det være 10:40 p.m. Så er der den her.
tror jeg, min næse. Yes. Netto hård. Mango madskuld 3. Aftensmad. Det er altså 1, 4, 5, 6, 7. 7 videoer. Så men jeg bliver nødt til at lægge af rundt i ryggen. Jeg bliver nødt til at lægge på 10 minutter. Så min næse drypper. Så den der skal lige køleskab. Smider den ud. Det er lidt ærgerligt. Jeg må lige lægge 10 minutter nu, fordi jeg får stress af det her. Det er bare stille lidt. Sådan der. Den der, den er ikke kold nok nu til køleskabet, jeg har ikke tålmodighed. Men jeg vil gerne videre, så kunne der bare køleskab, den er varm stadig. Kunne lige læse den her. Ej, fordi så glemmer jeg at putte den ind. Jeg vil lige lægge 10 minutter. Så, det må smage godt. Så, jeg skal lige ud og lens og vaske hænder, så det kan jeg ikke optage. Så, men jeg kan også bare komme om et minut.
Jeg er ikke færdig. Jeg mangler den der. Der er 1% strøm.